gjort. En dropper Legendary tager. Droppet en Stolen Celestial Signia. Fedt, men... Jeg tror, jeg har omkring 50 af de der insignier, som er... Jeg kan ikke bruge det til noget. Lave en level 1, og så bliver jeg solgt med den. Fedt. Hvad? Det er ikke sjovt. Du kan få en tabart. Justus. Der var sgu også godt mere. Ej, der er fest derovre, hva'? Ja, mega fest herovre. Nu prøver jeg lige at poppe det hele, så ser jeg lige, hvad jeg kommer op på det bedste. Er den der gem, du har egentlig god? Meta-gem der nu? Ja, den er sindssyg. Hvad gør den? Hvad gør det der capacitors? Det er bare sådan en ekstra damage buff. Når den har opnået 7 charges, eller 5 eller sådan noget, ikke så mange der, så skyder den sådan en lyn et sted, der kan kritte sådan 140k. Hvad skader de så ikke noget, når du får en charge? Så skader det ingenting eller hvad? Nej, den skal helt op i charge, før den skader. Det er lidt gay. Det er sgu nice burst. Det må også være OP i PvP egentlig. Ja, det vil være sindssygt. Mhm. Er den der bag egentlig ikke også OP i PvP? Men der er nogen, der bruger den. Altså min den vil være useless, fordi den laver AoE damage jo. Det vil bare break alt CC. Daniel, jeg har fundet en bot. Skal jeg lige optage en film af det? Jeg har optaget en film nu. Jeg har fundet en bold over i Grizzly Hills. Spawner du med en warbringer eller en warscout, hvad hedder det? Er det bare en boss bot eller hvad? Hvor sender den ind til Blizzard?